Velkommen til LTH TV. Sponsoreret af Klik Lemvig. Emil Jensen, TTH Holstebro i morgen. Hvad forventer du af den kamp? Jeg forventer mig en hård kamp. Lokal opgør. Kommer gang i hallen og 100% også gang på banen. Så glæder mig. Du har prøvet de her kampe før, men det er første gang, at du har en LTH-trøje på i sådan en kamp. Hvordan bliver det? Ja, som sagt, med omvendte foretegn, altså, det er en svær udebane, og det bliver det også for TTH i morgen. Så jeg glæder mig helt vildt til at være på hjemmebane her og mærke det skub i ryggen, som det kan give her i Lemvig. Ja. I sidste uge, der havde I en knap så optimal forberedelse med noget sygdom og skade. Mm. Hvordan har forberedelsen op til den her kamp været? Det har været meget bedre. Der er kommet nogle flere spillere tilbage fra nogle små skavanker, og vi har kunne træne optimalt op til den her kamp. Så jeg håber og forventer, at folk er mere klar og har mere at byde ind med den her gang. Ja, jeg så, at de løb rigtig meget kontra mod jer, for I havde det svært med det. Forventer du det igen i morgen? Ja, jeg tror, de prøver i hvert fald at have det i deres DNA til TTH, at det vil løbe kontra, så det tænker jeg, at de gerne vil prøve at straffe os så meget som muligt, men jeg tror, det hvis vi kan matche det, så har vi rigtig gode forudsætninger i morgen. Ja, og så lige her til sidst, har du en opfordring til dem, der lige sidder er på vippen derhjemme, om de skal komme i Jysk Energi Arena i morgen? Jamen, jeg kan ikke se nogen grund til ikke at komme i arenaen i morgen. Det er en af de fedeste kampe at komme til Lemvig at se, så ja, kom hit. Ja, tak for det.